Og det var den dag, da solen skinnede fra en skyfri himmel. En rigtig badedag. Thomas, Tim og Frida var på vej ned til åen. Ja, og sikke en dejlig kur fuld bananer, jeres mor har givet os med. Men Tim, er du sikker på, at du ikke vil have badebukser på, om jeg må spørge? Jeps, jeg vil hellere klatre i træer og lege pind med Fifi. Efter den, Fifi. Oh, du er bare vandskrækker. Så, I må hellere lade mig åbne ledet. Man skal nemlig sørge for, at køerne ikke løber ud. Så. Kom, Thomas. Vi skal i vandet. Ja, jeg skulle lige lukke ledet. Det skal jo gøres ordentligt. Hej, Tim. Skal du ikke med i? Næh, jeg vil lege pind med Fifi. Det er det, jeg siger, Frida. Han er vandskræk. Hej, se mig. Gosh, han svinger sig som Tarzan. Wow! Yippie-joo! Se din Tarzan. Ja, du, Frida. En rigtig Tarzan elsker vand og svømmer godt. Ligesom mig. Jeg er en rigtig Tarzan. Og se derinde. Aben Cheetah. Tarzans bedste ven. Men hov, Cheetah. Lad lige bananerne være, du. Og Jane, se. Den frygtelige junglekrokodille. Den er ude på at æde os. Vi klarede den. Nå, Jane. Er du ikke glad for, at Tarzan redde dig for den frygtindgydende krokodille? Altså, tag så lige og sæt mig ned, om jeg må spære. Tarzan må straks fortælle junglen om sin sejr. Tarzan dog. Du skulle ikke råbe og spise på én gang. Nå, Cheetah, skal vi ud og svinge i lianerne? Ja, hov, det skal være med Tarzan, abernes konge, junglens herre. Åh, Tarzan, det kunne være sjovt, du. Krokodille, lille, krokodille. Cheetah! Tak, Cheetah. Du er Tarzans bedste ven. Nu er vi i sikkerhed, for krokodiller kan ikke klatre. Men den venter der vist på os dernede. Den venter på, at vi skal falde ned. Jeg må holde... Hjælp! Jeg bliver spist! Altså, sig mig lige. Kan Tarzan ikke klare sådan en smule firben, om jeg må spørge? Jo, mig Tarzan, du Jane, har ret. Mig redde dig for skrækkelig krokodille. Tarzan har en plan. Først et sikkert leje af grene, Jane, så hun ikke falder ned. Cheetah, afsted efter grene. Det var på tide. Jane, et sikkert og blødt leje, hvor du kan hvile dig, mens Tarzan besejrer den uhyrlige krokodille. Junglen skal høre mit sejrsyn. Den var tæt på. Tarzan. Her sidder vi jo meget godt, men Jane er sulten.
Stikker Tarzan ikke ned efter en banan, om man må spære? Jamen, modige Tarzan, abekonge. Nå. Det skal Tarzan da nok. Altså ikke klare det firben. Firben? Det er en forfærdende og farlig krokodil, og det. Det kan jeg da vel nok. Så. Men. Så stor snud reptil. Krokodilen altså. Jeg skal nok få ramt på. Ja, så skulle krokodilfælden være klar. Tarzan er ikke alene stærk og modig, han er også snu og smart. Nu gælder det bare om at lokke utyske til, at træde ind i den her lykke, og så, vupti, så hænger den og dingler i fælden. Gosh, er det ikke farligt? Jo, som end. Livstruende farligt. Og med denne kæp som eneste våben vil Tarzan, abernes konge, lokke den morderlige krokodille i fælden. Åh, Tarzan, min helt. Oj, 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 oj. Hjælp! Come on, Cheetah, hjælp! Bondolo! Min sidste time er kommet. Bondolo! Jeg vil op i træet. Cheetah! Min... Jo. Hjælp! Men hvad? Den løb sin vej, og jeg har slet ikke spist. Hurra! Se elefanterne! Det er elefanterne, der har reddet os! Thomas! Det er køerne, der er sluppet ud. Det var da Sørens. Højst mærkeligt. Kan I så komme hjem igen? Tim, du sidder ude midt i åen. Er du slet ikke bange, om jeg må spørge? Nej, det er da meget sjovt. Nu! Så, afsted med jer. Ind! Thomas, du har hul på dine bukser. Man kan se din numse. Skal vi ikke spise nu? Hov, der er ikke flere bananer tilbage. Jo, se den farlige banankrokodille. Haps, haps. Ja, Frida, den er til dig. Jeg har vist fået rigeligt med bananer i dag. Tak, Thomas. Du er en ægte abekonge. Ja, det var den dag, hvor bananerne lå tungt i maven på Thomas. Og Tim, ja, han var stolt, for han var ikke vandskræk.